Eller mit mundbind sidder lidt mærkeligt. Det sidder så fint. Okay. Mandag eftermiddag. Formiddag. Nej, nej, det er så tæt på. Jeg skal lige reklamere på, hvilken fremragende bilen sætter. Du er slet ikke i fokus. Sådan der. Thisted Kommune har forsøgt at sætte fokus på, hvad det gode liv i Thy det er for alle dets mange borgere. Så nu vil vi i optur prøve at finde ud af, hvad det er for borgerne her i Thisted. Så vi er taget på tur. Hvad er det gode liv i Thy for dig? Naturen helt sikkert, men også nærheden. Selvom der er meget langt fra den ene ende til den anden, så er det som om, at lige meget hvor man er hen i Thy, så er man ikke særlig langt væk hjemmefra. Jamen, hvis man vil have noget godt ud af livet her i Thy, så skal man jo støtte fodboldkvinderne her i Thy. Jeg er Jakob, og Thy, det er så godt. Der er gode folk. Det er sgu fint i Thy. Det er fint. Det er godt. Ja. Det gode liv i Thy, det er helt klart naturen. Vi er jo så tæt på vandet alle mulige steder, hvor end vi kører hen. Så den nærvær, vi har hinanden, især hvis man kigger rundt i butikkerne, der er det altid den kommunikation, der er imellem hinanden, og man altid hilser og siger hej. Det er så hyggeligt. Og så bare, jeg ved ikke, om man kan sige det sådan overordnet, men bare hele det der Thy. Alle ved, vi er fra Thy, og det er simpelthen så hyggeligt, og vi er så stolte af det. Optur er taget herhen til gymnasierne i jagten på unge mennesker, fordi det var lidt tyndt befolket med dem på Thistedgågade. Det var nok primært voksne i alderen 40-50-60, plus da jeg havde fri sådan en mandag formiddag. Så nu er vi taget på gym, og jeg synes, I skal følge med, fordi nu kommer der nogle svar på, hvad det gode liv er i Thy. Ja, det kan lige klippes sådan. Jeg hedder Mathias Bunk, og jeg kommer fra Thisted i Thy. Ja, og Mathias, hvad er det gode ved livet i Thy? Jamen, det gode ved livet i Thy, det er i hvert fald friheden og alle de bajer, man kan drikke som ung og også både som voksen. I hvert fald friheden, den er her i hvert fald i Thy. Jamen, også menneskerne. Vi har et godt sammenhold her i Thy, og vi kender alle sammen hinanden, og det er generelt bare et godt fællesskab samtidig sammenhold, vi har med hinanden. Jeg hedder Julie, og jeg hedder Dagmar. Ja, og hvad er det gode liv i Thy for jer? Altså, jeg synes jo, det er fester og venner og sammenhold. Ja, venskab og hinanden og sådan noget. Ja. Hvis du skulle synge sang, der beskriver dagen i dag, hvad skulle det så være? Vi er på dig. Ja! Thank you! Ja, tak. Skud ud. Det gode liv i Thy, det er vennerne og sådan. Familie. Jeg hedder Margot, og jeg synes også bare, det er gode liv i Thy, det er venner og familie. Man kender egentlig de fleste op. Jamen, ja, jeg hedder så Martin. Og jeg hedder Michael. Jamen, det gode liv i Thy, det er at være sammen med gutterne. Ja. Ja, så bare lave en helvedes masse drengestreger inden for loven. Ja, og køn og knald og drikke nogle bajer og hygge. Være til træf på tangen. Det er folk, der har fede biler, som kører racer. Brænder noget dæk af sådan lidt. Ja, sådan en drengerøv.